Burning, burning. Ud, ud. Ud, ud, ud. Bare kør med. Der er virkelig mange blindvinkler, jeg skal lige til, hvis der er noget... Ja, det skal der. Wow, det er desync. Ja. Hvor blev de af? Vi er desync. Vi kører ude på mig. Ja, ved vi har desync. Hvor er de henne nu? Jeg kan kraftigt ikke se dem. Det er... De er på vej ned mod... Du skal bare ned af husvejen også nu. Altså, jeg lige ved, at det er meningen, om vi lige skal stoppe. Rød, ser blå, stop skift. Det må tage, vi stopper. Vi havde lige et teknisk problem, når de sænker skift. Ja, vi oplevede også psykolag her, så... Har vi dem med bagved? Ja, all good. Godt. Ace, du sikrer primært venstre. Vi kan godt køre. Det må tage, vi fortsætter i kufart. Det må tage. Bare kufart herfra. Bare lidt afstand. De holder en okay afstand ned til lastbilen også, ikke? Det er stjerne at købe med kug, det er svært at styre sig. Ja, lige flytte en finger. Ja. Jeg bruger den samme finger, så jeg trykker på A. Hmm. Det er det samme at køre E-fart, det er fandme også, jeg ser den. Og første gruppe vil være opmærksom på, at ID-truslen er middel til høj. Det hører de godt, ikke? Ja, ja. Og der kommer røg op i skorstenen, ja, det er sgu nærmere andre mand til. Fantastisk. Jeg tror, jeg sætter mig... Hvor? Kom der en bil, eller hvad? Ja, den kommer lige på vej mod, så vi kører. Kommer der ikke nogen melding? Blå her og rød, vi har lidt problemer med civile, der står midt på vejen. Pres igennem det. Pres igennem. Wow, der kom en Hilux der. Åh, oh, TMG'et er lige på den. Der var jeg klar. Bil 1 her. Bil 2, bemærk, I har en gyrstrækker bag os. Mellem os. Det er modtaget, at vi har problemer med civile, der bliver ved med at sætte sig i vejen. Skift. Kom nu, pres forbi. Ham der er fjulstrækker. Hvis han bliver med det piste, så tager du bare hjulet, Ace. Jo. Ja. Jamen, han kører den anden vej nu. Blå her rød, vi prøver at masse os igennem. Vi har et køretøj lige foran os. Det er pisse farligt, det her, når han er stille. Det er bare en rigtig farlig situation, det her, drenge. Nu må de lade livet. Fremad. Wow, der kommer de løber bare ud foran en! Så de spasser. Okay. Vi skal lige huske at have lastbilen og dem med også. Jeg lige holde i øje med dem. Lastbilen er bare igennem dem. Yes. Det går sæt mig ikke hurtigt med dem foran der. Jamen det er, jamen, det er fordi, de sørger for, at vi også lige har de andre med. De skal stoppe, for lastbilen ikke med. Er den ikke med? Nej. Bare nu den igennem. Hold inde, hold inde. Hold, hold inde. Hjerne? Ja, hold inde. Jamen, de er jo fucking langt foran os andre. Har vi også den sidste med? Kigger.
Ja, det var ham. Ja. Bare fortsæt. Sidste af testemissionen, der var der 4 civile i byen. Ja, nu er der bare en milliard. Derfor det kører lidt slow, det er nede på 4 frames. Jeg bryder mig ikke om alle de biler, der holder ved siden af vejen her. Ej, det gør jeg fandme heller ikke med de... Det er det klassiske irriterende, det der med, at folk de kører stopper hele tiden. At vi er sådan en yo-yo-kørsel. Ja. Ja. Kan du ikke bare holde en fast fart? Forsøg på at holde en fast kufart. Det er modtaget. Jeg sagde lige bare det, så jeg kan få det mere afstand. Ja, ja, det var jeg. Vi skal lige have blivet fra. Det er fordi, de holder Q inden, når de kører på bakken. Ja. Husk, når I kører op ad bakken, skal I bruge W. For ellers så holder I ikke farten, så sænker I farten rigtig meget, når I kører op ad bakken. Det er cool at køre. Jeg ved ikke, hvor god han er til at køre. Eller hvor meget han har kørt. Vær opmærksom på, at vi lige kørte forbi et militært køretøj, og vi passerer ind til. Holy shit! Føling! Føling! Ud! Jeg ramt. Bare lige gå, jeg skal lige med. Hvem har en skidt? Ned! Hvem har en skidt? Fuck, jeg skal hjem. Er der nogen på rækkevidde? Åbenbart, jeg havde ikke fået sat farven op. Er der nogen, der er såret? Rødt hold. Sikring. Vil I have nogle meldinger, drenge? Er der nogen nede? Meldinger! Nogen døde! Jeg kan næsten ikke få den her radio, mand. Jeg render bagom, Ace. Nu så. Har I alle sammen røget jer skæve i dag, eller hvad?
1 her 2. Er 2 her 1. Jeg kan ikke Så hold jer væk fra vejen. Hold jer væk fra vejen. Træk væk fra vejen. Væk fra vejen, ja. Rødt hold, længere. Jeg er ude af kontakt. Jeg kan ikke nå 5. Jeg har for langt væk skift. Heinz, kom herover. Hvem er nede? Kul nede. Hvis du skal have mere styrke på din radio, så trykker du Ctrl Shift X, hvis du har valgt din radio. Ja, og så high, ikke? Jo. Det har jeg. Jamen, så og nu kommer han. Negativ. Min radio var bugget. Den virker måske. Fem er en. Det var cool. Ja. Det var en idé. Venstre vej af side af vejen er sikret, og der sprang en ID på højre side skib. Er I okay? Kom og lige kigge på jer. En såret er oppe. Ja. Jeg er lige dig. Men dig, hvem var længst til højre? Vi fortsætter med at afsøge højre side af vejen. Jeg tror, det var... Hvor er du? Er kuglen nede? Here we go. B-double-E-double-R-U-N, beer run. Yeah. B-double-E-double-R-U-N, beer run. All you need is a 10 and a fiver, car key and a sober driver. B-double-E-double-R-U-N, beer run. A couple of frat guys from Abilene drove out all night to see Robert Earl Keen at the K-Pick Swine and Soiree dance. They wore baseball caps and khaki pants. They wanted cigs, so to save some money, they got one off a hippie that smelled kind of funny. Next thing they knew, they were both really hungry and pretty thirsty, too. B-double-E-double-R-U-N, beer run. B-double-E-double-R-U-N, beer run. All you need is a 10 and a fiver, car key and a sober driver, B-double-E-double-R-U-N, beer run. I found a store with the sign, said their beer was coldest. They sent in Brad cause he looked the oldest. He got a case of beer and a candy bar. Walked over to where all them registers are, laid his fake ID on the countertop. Clerk looked, he turned, he looked back up, he stopped. He said, kid, I'm not gonna call the cops, but I'm gonna have to keep this card. The guys both took it pretty hard. Sing it if you know it, even in your car. Fik I højere, hurtig hastighed mod lastvogn, mod lastvogn. Har du lige sikker på den? Hvor er lastvognen? Den er lige, den står, jeg har den. Den holder lige foran lastvognen. Han kommer der. Det ser ud til at være civil, men man ved aldrig. Første gruppe sæt i værk. Anden gruppe, de bliver her og dækker mig mod lastvognen. Vodka. Skænke. Vi tager i beskydning fra syd, Ace. Ace fra syd. Modtaget. Syd. Ja, slap nu af, Skænke. Jeg skulle have starten, ikke? Retningen, ikke? Hvor... Kan du se ham? Så han gemmer sig bag træerne i retning syd, som du siger. Og rød gunner, peg kanonen 200 grader, og der er du føling. Møller fremad. Hvad der skal ske nu? Ja. Det er modtaget fremad. Syd, sydvest, cirka 200 grader. Røg frem syd, kør. De kom. Har det, ja. Kom og syd. Men så får jeg ikke fulgt med. Ja, jeg skal nok. Jeg drejer lige. Vi tager beskydning ind på køretøjet her. Ja, fra syd af, ikke? Ja, du må sige til, hvis du ikke kan følge med. Jeg skal nok sige til, Kører lidt langsommere. Jeg kører lige op på linjen her. Nå, vi tager. Hey, speed up to Tracer. Ja. Hej, så trækker lidt venstre. Genere.
genlader lige. Ja, vi tager stadig til Ace. Jeg kan ikke se, hvor det kommer fra. Ja, heller ikke. Men det er svært at træffe det. Ja. Han tror, han ligger bag det træ lige fremme. Lidt mere venstre, lidt mere venstre. Og så ligger han længere væk. Kører fremad. Hvem er det, de skyder på? De der ærers der. Jeg ved ikke, hvem er det, der skyder deroppe? Det er ikke... Det er da... Hvem... Er det der Stanok, det der? Er det det? Jeg kan ikke høre det, han tror. Ej, det er det ikke, du. Hvad bliver det? Kan vi ikke rykke videre fra den, eller hvad? Vi kan komme med at skyde på det træ der. Jeg tror, vi mistede Heinz der. Nede. Godt. Jeg hopper ud, Ace. Modtaget. Det er nogen, der er sikkert her. Ej, det har måske ret, at han er blevet ramt. Det smider vind. Han er inde nu. Rød kører. Rød. I retning øst. Sydøst. Op mod. Er du inde, Hans? Kom han ind, Heinz. Jeg kan ikke se ham. Hattie. Jeg hopper ind! Hattig, hvor er I kølet? Hvor har I kølet? Jamen, jeg har ikke helt nogen af. Direkte syge, vi har bare én såret. Træk jeres køretøj længere op mod, og vi lever hegn. Direkte syge, så kan I bedre finde det. Counter. Rød kører fortsat i retning syd, og vi levende hegn, og støt derfra. Og bemandingen på rødt hold fortsæt med køretøj. Rød hold, det lyder, det kommer fra sydvest. Det er modtaget. Ace, er du okay? Jeg har det fint, tak. Kør, bare fortsæt frem i levende hegn. Og hold inde, så snart du har en god skydestilling. Det kommer direkte fra syd. Danny er oppe på siden af mig. Ja. Men det er ineffektivt, når de kører ind foran. Ja, men det er... Mod 1-7-5. Ja, det er det, de siger. Jeg har ikke selv set noget. Direkte syv. Det gør jeg. Og vær opmærksom på, at anden gruppe kommer. Møller her, Heinz. Jeg kan se Tracers nede, Ace. Jeg er klar. Lidt længere frem. Jeg er oppe igen. Det kommer op fra højre. Nej, vi er på jeres venstre side. Det er modtaget, jeg kan se jeres køretøj. Skal vi ikke bare stoppe og fucking ned? Jo, frem. Render lige på anden gruppe. Jeg genlader lige. Kommer nu. Har det. Godt, Møller, når anden gruppe er fremme, så rykker vi frem og nedkæmper i målet. Vi rykker frem i køretøjerne, så det kan gå hurtigt.
Og når vi kommer frem, så hopper din infanteriet af og nedkæmper. Er det forstået? Der er 5, 1 skift. Klar. Men han ligger nede der. Her er lige på siden. Super, han er død. Negativ, vi laver panseret angreb om 15 sekunder skift. Danny, sidder op i køretøjet. Jeg vil lige... Møller, fra dig. Jeg trækker frem til næste hegn her. Ja. Og så er det bare... Så støtter vi, og så sender vi rødhold ind. Det var planen. Rødhold, vi støtter herfra. I kører ind i målet og nedkæmper. Det er modtaget. Husk at afsæde lige så snart I er inde. Det er modtaget. Vi kører stik syd op i levende hegn, afsæder ca. 20 meter før og stormer området. Kører og gunner bliver siddende på deres stillinger. Og så meget ind i mål som muligt. Ace, støt. For vel, altså tror jeg, det er så meget. ja, men nu kan vi lige prøve at vi et panserring, ja. Altså et fremryk. Det er helt jo, men jeg tror bare, det er sådan noget. Men jeg tror, de læser sig, det kan lige være i huset. Ja, ja. Så hold ind. Ret tæt på. Ja. Vi trækker mod venstre. Skyd den, ja. Ace, kan du se, hvor er den? Ja, bare fremad. Hvor er den på venstre? I er siden af hånden. Stop. Okay, så kan vi stoppe. Og nu her rød, vi er klar. Vi er i gang med at afsikre huset. Skal vi trække op bagen, eller? Det er modtaget. Anden gruppe skal herinde, så vil jeg skyde dem. To herinde. Og rød gunner, vær opmærksom. Indstil to. Indstil skydning. Det er venlige mål at skifte. Rød hold, indstil skydning. Indstil skydning. Godt, vi vinder os altså ikke, for det er baglæns. Det må så slå. Det var så ikke anden hold. Hvad fanden er så der skyder med TNG? Nå, var det... Nord, kan du se dem? Negativ. Jeg hopper af og lige ser, om jeg kan skyde spot for dig. Ja. Første gruppe føling, cirka 60 grader. Det kommer fra øst! Fra øst! Øst. En mand ned, Kæmme. Gruppestørrelse, først. Retning. 60 grader. Godt stik op. Jeg er ramt. Jeg kommer ud. Jeg løber ikke så frygtelig stærkt. Er du ramt? Ja, jeg hopper ud. Har en civil. Så gå ind i map. Ja. Hvor du ringer? Jeg banter nu. Gå ind i map og units. Og så find dit navn og tryk gear. Og så læg dem ind i, i køretøjets bagagerum. Har du gjort det? Sådan, så er der 5 stykker. Okay, de andre lige trukket op for at... Er der nogen, der sidder i... Ja, godt. Jeg har LMG'et. Det er fint, jeg har LMG'et her. Ace, hvad mærker der er en gruppe, der er kørt derop? Modtaget. Yes. Har du fået ammunition til det også? Der bliver stadig skudt derhen. Godt med ildoverlejenhed, drenge. Det koster bare lidt bønner. Jeg bliver godt nok stille derude nu. Ja, men det er fandme bedre at bruge bønner end liv, ikke? Jo.
Er det vores? Meld til Danny, det er vores. Det er vores. 3, rød her blå. Den, det køretøj, der kører dernede, det er vores køretøjskift. Det er modtaget. Regn, tager vi nogen, der sikrer nord og rejler til syd? Negativ, det ved jeg ikke. Det er ikke vores sikringsretning. Vi havde nord, øst, vest. Jeg går ud fra, at du er anden gruppe. De er jo tydeligvis ude i målet. Ja. Kan du ikke sikre syd så? Jo, det gør vi. Skal vi bytte igen? Ja, øjeblik. Hvad så? Hvem kalder? Møller her, hører du ikke 5 på radioen? Nej, jeg kunne ikke høre om det der. Jeg havde lige noget andet også. Okay, 5 mand prøver at kalde. Er du på godt, Nis? Ja, det gør jeg nu. Foran, gør plads foran køkkenet. Vi har føling nord. Møller. Sydvest. Hvem er foran køkkenet? De løber rundt. Ja, du, jeg hører ham godt nu. Skyder de. Vi har vist en nede herude. En ven nede. Og det er en mand, der... Kan du se, hvor skuddene kom, hvor de kommer fra? Nej, jeg kigger forkert vejen. De skyder i... modsatte ret. Nej, jeg kan se det. Og rød kører frem i levende hegn mod syd. Sydvest. Har det. Vi går også klar til at rykke frem og støtte, hvis de løber tør for armor. Jamen, sikrer alle nu samme retning igen? Der er føling sydøst, eller? Nå, jamen, der kan der sagtens komme nogen fra nord også, der bliver der jamen, ikke... Du sikrer det, du sikrer nord fra nu. Okay. Vi, er der plads bag, Vest? Umiddelbart har jeg ikke mulighed for at tage nye magasiner. Gentag, Jace. Umiddelbart har jeg ikke mulighed for at få nye magasiner nu. Eller fordi... Jeg kan unloade, det er det. Skal jeg sikre samme retning, som vi gjorde for et øjeblik siden? Jamen, har du slet ikke været skudt, eller hvad? Jeg har 39 lige nu. Jeg er lige ved genladet at sidde på den 4. Okay, der skulle gerne være 2 hele magasiner ekstra ud over den der. Det magasin med flest i, der er 39 skud. Okay. Så må vi klare os. Ja, jeg ved ikke lige, hvor de skal være i de andre skud. Ja, bare kig mod nord. Mod død. Du skal lige bakke yderligere på meter. Så er der en busk her der. Ja. Bare der. Blå og rød, eller første gruppe her er fører. Genorden, fører tilbage til gammel stilling og sikringsretninger og få genordnet. Skift. Det er modtaget her, blot køretøj, vi vil godt bruge noget mere ammunition, skift. Det er modtaget. Send en op og genordne. Jeg kigger på det, Ace. Ja. Vi skal også bare lige have noget ammunition på køretøjet. Kommer ind i sådan der, fik du det ind? Hov, prøv lige at lade mig hoppe på gunnen, Ace. Ja, 2 sekunder. Sådan. Jeg kan også se, du mangler også lige at få et medkit. Ja, jeg holder bare sikring her. Hvis du går ind og trykker, når du er på gunnen... Ja, 200! Hvis du går ind i self-interaction menu. Ja. Og så vælger du den, der hedder M2 Mag. Ja. Så burde den låde det nye magasin op. Det er med det. Hvor mange magasiner har vi på vores nu? Vi har en masse, vi har 4 i... I bilen? Ja. Okay. Og du er sikker bare den vej her, det er fint. Jeg hopper lige... Og ellers så er I ved at få noget at spise og sådan noget, ikke? Ja, jeg hopper lige på anden gruppe start, og vi hører hvad det er, man gør. Her, yes. Ja, vi mangler lige lidt ekspertise. Hvordan er det, man putter nye magasiner i Donalds skib? Ace? Jo. Hvis du
sat nu på vores radio, så må du lige melde videre til mig. Det gør jeg ikke. Ellers så skal jeg nok gøre det. Du har fandme også lige nærmere. Jeg er lige ved at få noget at drikke og noget at spise. Så er vi klar til at rykke frem. Hvad vi mente, det var sådan, man gjorde, men jeg kan sgu huske, hvordan man gør helt præcist. Men det reagerer ikke, når man trykker i hvert fald. Nej. Jeg prøver lige at hoppe ud en gang. Skal de prøve at tage det inventory, så prøv at gøre det. Jeg mener, man skal have det inventory, de går. Skal jeg lige prøve at sætte op? Loaded. Jeg prøver at tage den i, jeg vil have øjeblik. Prøv lige. Prøv at tage det ud i inventory. Jeg har det. Det skal være i ens egen inventory, og så load. Okay. Vi fandt ud af det, Counter. Mangler ikke noget ammunition. Vi har jo bare et 4-4 hele. Jeg skulle til at spørge, at det er der, der har sluppet rejse. Nej, der var, jeg gik op og hentede et, men der var bare et 3 i forvejen. Så du får lige et. Er I stadig ved at putte dem alle sammen i? Jeg har kun taget et mere, så er det, så er der 2 tilbage. Okay, så tager jeg bare dem, Counter. Yes. Ja, jeg vil nok lige... Jeg tager bare den enkelt, vi har, når vi tager 2. Heinz. Sådan der. Heinz. Ja. Du får lige et første aid. Træk det mere om, hvad vi kører så. Det var indsat også det, jeg kom fra, jeg skulle have. Kom. Et. Kan du gætte, hvad videoen kommer til at hedde, når jeg uploader den? Om cirka et halvt minut. Det er 5 minutter, hvor der bare looper. Jeg elsker is, jeg elsker is. Nogle gange så kommer altså nogle gode kommentarer, så kan man godt lave sådan... De går lige skønt op på patchet Ace også. Ja, bare hop. Ud. Ja. Så kommer han på den sydlige side. Så tager du til en bil, ja. Så. Ja, det skal han. Det var der. Og du skal også lidt spise, kære. Nå, du smider dig selv. Mm-hmm. Du er klar. Jeg kan have det. Var det det? Ja, han var kun lige blevet snittet. Ja, det var jeg. Skulle heller ikke. Min ambition er overlængende af en grund længere end lige. Jeg er ude af armhånden. Vi er klar. Det er så rart. Hvorfor er der 6 magasiner endnu? Har du også smidt et i, eller hvad? Heinz? Nej, eller jeg har ikke. Nu er jeg kommet ekstra i, mens jeg lige var væk. Nå! Magic! Skal vi trække ud bag de andre nu, eller hvad? Gør klar til at rykke videre, skib. Det måtte. 5 her i skib. Vi er klar til at rykke videre, skib. Hvor langt er der endnu? Til byen? Ja. Du kan se den lige brænde, den er 2 meter. Det er modsats. Jeg er lige hurtig. Møller, når vi kommer ned til byen, til T-krydset, så tager vi, drejer vi til venstre og tager den sydlige del af byen først, skift. Det er modtaget, jeg fik melding på 5. Godt, sæt i værk. Hov, jeg er på forkert rart i YouTube. Ja, kom. Sådan der. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg ikke kom her. Vi skal, hvis kan du ikke melde videre til 5, at vi skal aflevere maden ved kirken? Hold. Yes. Gammel idé, vi kører højere om. Har det. Gammel. 5 her, en skib. Jeg har fået fra en telefonopkald, at vi skal aflevere vores maden ved kirkens skift. Har der ikke nogen med det? Det var en aktiv AVP, det der. Ja. Var det en aktiv idé, der var der? Nej, AABP, altså det er deres... Okay. deres pansrede køretøj der. Ja, deres sådan marine panser. Ja, hvad den hedder, amfibisk eller andet. Amfibisk pansrede køretøj, ikke? Jo, det var næste uge. Vehicle. Blå her, rød, vi har indlæg på køretøj uden personer. Vi tager en stor bred bue mod højre rundt om køretøjet. Det er modtaget, vi følger bare efter lige så stille. Modlut. Du fik vide, at vi skulle ned til byen, ikke skift? Jo, og vi skulle op til kirken. Ja, modtaget. Det er modtaget, vi tager igennem byen, finder hård vej og søger op mod kirken. Modtaget skud. Hvad erfaring er det, han har forsvaret? Han er gammel opklaring. Nå, du er da ikke vældig på radioen. Han
han er gammel opklaring. Ah, okay, så har han jo... træerne. I skal lige passe på træerne, dem kan bilerne ikke køre igennem. Det er vi blevet opmærksom på. Velkommen til Arma, for helvede. Velkommen til Arma, træerne er lavet af panser. Vi kan ikke undgå, alle biler er parkeret. Altså, vi prøvede engang, da vi spillede, hvor vi kom til D hen til træerne. Vi har svært ved at omgive alle biler, der er parkeret i byen. Det er modtaget. Jeg har også lige fået at se, hvor mange køretøjer, der rent faktisk drejer sig om. Vi fortsætter med normal hastighed ind i byen. Modsatte vej, Møller. Skal vi køre forrest, eller hvad? Vi er i gang med at vente på det. De er i gang. Indsæt klovnemusik her. Ja. Yep. Altså, ja, det er sådan, sammenlignet med sidste gang, er det sådan lidt ligesom folk, alle folk, de bare er helt væk. Kirken er på venstre håndvej. Og det... Nu havde min computer lige sådan her, ikke? Ja, vi er her nu. Kan du se nord. Ja. Hvad siger du? Horisonten derude. Hvorhenne? Hvor langt ude? Langt ude. Vest. Jeg kan se noget skov og så et slot. Ja ja. Hvis du tager nord, eller du tager vest. Det er modtaget. Dandy? Yes. Følg med mig. Jeg skal lige hurtigt ind og se det her i stuespladser. Wow, der var dising der. Skinke. Ja. Du smutter op til skinke og laver noget simmik. Kæft, jeg er træt, mand. Op ved kirken. Eller op ved skallen. Okay, du er hoppet ud. Fint. Ja, jeg sidder her og kigger i Gunners retning. Ja. Yeah. Nu har vi i hvert fald øst til vest. Sikker. Det er godt. Det er samme sted. Hvad med op bag ved huset op? Retning nordøst. Og der kan jeg se, du har en super. Der har jeg Dandy op. Jamen, det er godt. Kan jeg få en kikkert herop? Øst. Jeg kommer nu der. Øjeblik. Counter? Er der mere? Men ellers så er jeg starter. Ja, vi har lige...
her Dikov, hvor mange skud har I tilbage på børnens skib? Gentag signalskift. Hvor mange bønder har I på tjenkøbet? Hvor mange bønder har du til Harsomar? Vensluk. Ja, hvor mange ekstra Så får vi stadig ikke op, hvor okay. Ace, hvor mange har du? Jeg tror, jeg har 300 fuldskud, så har jeg en halvtom maskine. Gentag. 300 skud. Okay, jeg har et ekstra, så jeg tror... Møller. Jeg tror, det er os, der skal have det så. Du det ligger i bilen lige om 2 sekunder. Hvad så? Det ligger i køtter. Det kan du bare lige smide det på. Digunder, er I færdig med at... og genordne her? Ja. Så afgår du til Hearts and Minds med skinke? Modtaget. Jeg skal lige spise, så er jeg klar. Yes, det er bare Jon. Det er bare lige op ved Scania. Ja. Fordi så bliver jeg hos gruppen. Kan du scanne rundt? Eller bare med hovedet, Ace? Gør jeg hele tiden. Jeg var bare lige ved at load magasiner. Det er helt i orden. Nå, det er også bare... sikre lidt mere i den vestlige retning også. Altså sådan, som du drejer sådan cirka 90 grader fra til hver side for din sikrings for din primære sikringsretning. Dagen, det her er Skinke. Du skal ikke stå og sigte på de civile med geværer. Jeg glemte lige at tage det til dig. Det er også fint nok. Og hvis du... Ej, der er ikke sight på den der. Altså ud over almindelig... der er ikke scope. Fint. Hvis du ser et eller andet langt ude, du er i tvivl om, så kald på mig. Jeg har kigget. Ej, men jeg er lige her i området, så du kalder bare. Har du hvad den hedder? Det er SD volume på. Den der, hvor du kan skrive... kan skrue op på, hvor højt du råber. Ved du hvad, mens vi lige holder her, så kan jeg lige guide dig igennem det. Hvis du går ind i dine options, og så du skal du finde, så under War Controls, så går ind under Controls, og så den der hedder All, og så scroller du ned til dig, du finder en der hedder Talk on Direct Channel. Har du det? Okay, vi har det. Den skal du, hvad nu det hedder, det bind til en key. Jeg har bindet min spacebar. Du må selv bestemme, hvad for en du binder til. Bare en eller anden. Når du har gjort det, så er OK. Ja, fra command mode. Den er lige lidt længere nede. Commanding mode, ikke? Så trykker du bare UK. Og back. Så når du trykker på spacebaren, så kommer der en, hvad nu det hedder, det sådan en bar op, ikke? Hvor der står Whisper Shout. Hvis du ruller på dit musehjul, så kan du skrue op og ned på, hvor højt du snakker. Nej, det er bare, hvor langt man kan høre dig. Det er stadigvæk den samme højde, du snakker. Man kan bare høre dig meget længere væk.
ser et eller andet, så kan du bare for noget. Kig lige ind i bilen igen, som du stod og snakkede med ham. Nå, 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 nå. Det var lige ved. Tak. Det var lige ved. Jeg skulle lige se, om jeg kan finde fem på den anden side. Bare det så, jeg gider jeg snakke med. Jeg gider jeg snakke med. Vi er færdige med, hvad der er det... Kunne så med sikkerhedsretning. Arsene Mainz. Det lyder godt. Yes. Vi er... Gruppehører. To hører af fem. Kom hen til Scania. Det er okay, Dikov. Jeg ved, du ikke vil skyde mig. Det kunne nemt komme til. Og lige sådan en lille skæver af. Konnichiwa. Konnichiwa. Kunne bare falde ned til køretøjet og sikre mod nordvest. Vi løber nord eller vest op i skoven, og så nord rundt op, ikke? Så vi ikke skal ud over det der store åbne stykke på bakken. Jeg tegner. Han tegner og fortæller. Nej, ja, så fortæller han. Hvad er det så for en film, du vil være med at se? Hit and Run. Jeg aner ikke, hvad det er. Det siger mig noget. Hvad handler den om? Jeg ved det ikke. Det startede med, at de skød på en bil, der var løbet løs, sådan. Så det er meget fint. Ja. Jeg tror ikke, jeg havde set den før. Nå ja, hvis hvem lige kommer forbi, så lige jeg siger til at blive ude til. Man kan godt være det der. Det der kopper der. Nice. Det er nu, bare noget nyt. Ja. Fik I det? Hvor mange gange har du spillet med Shakhtar? Jeg skulle lige have lov til at få hente det. En gang. Jeg har pakket os alle de andre gange. Så, nu har jeg. Okay. Kan I se det? Yes, det var sådan så også det, jeg forstod. Er det fedt? Jaha. Det der pakket os, det er fordi, vi lige koblet med. Det er jo mig, det der for. Nej, det har ikke noget med os at gøre. Bare jeg tror, du snakker om server, man. Nej, det er bare bøse. Hvor mange var I så på? Det er det. Hvor mange var I på, det I spillede? Hvad var det? 91, tror jeg. Er det rigtigt? Hold da kæft, mand. Det er meget vigtigt. Så kan man begynde at lave noget. Så var der både R og en enkelt kampvogn og nogle APC'er. Så. Så var der en deling med Humvees. Og ret fed mission, altså vi finder selvfølgelig flere missioner, men den jeg husker bedst, det var den, hvor vi hvor alle os nye, vi blev sat ud som lokkemad nærmest, for sådan, det var et scenarie, hvor en let opklaringsdeling var blevet fanget i et virkelig tungt, en tung føling. Og så var det så de andres job at finde dem, de vidste ikke, hvor de var henne på det første, og de havde ikke radio kontakt. Så skulle de finde dem og redde dem. Og men der var bare tung føling, det var sådan, hvor zombie'en blev bare fuldstændig skudt i stykker. Ja. Det var fedt. Awesome. Har du god udsigt herfra? Ja, jeg har fandme så. Jeg kan se, du har også bjerget eller slottet i baggrunden. Ja, ikke også? Det er skide godt. Men jeg går lige og glæder mig til at komme derop. Ja. Ja. Kan du når vi parkerer vores køretøjer, så får vi amerikanerne til at passe på dem. Kan du sætte nogle amerikanere ned? Ja, det skal jeg nok sige til dig. Ellers så gør vi det bare historisk set. Der er sin kein problem. Perfekt. Det er fordi han skal tage et pige på. Der er mange tanker, man skal have gang i. Det er ikke nok bare at kun tænke nutidigt. Man skal eddermame tænke langt frem hele tiden. Ja, det er godt. Jeg synes, det var en god plan, den der, du har lagt.
Så thumbtack, var... sorry jeg sad og råbte der før, men det var bare, jeg kunne bare mærke kontrollen, ja. Der var ved at ryge, og der blev ikke rigtig råbt noget, sagt noget, nogen ordre. Ej, det var fordi jeg sad og tænkte et scenarie længere frem, fordi jeg tænkte godt scenarie bare med at blive der. Så kunne jeg bare se, hvor mange variabler til det ville gå nedad, så blev det den anden løsning. Det er fair nok, altså se, jeg ville nok have valgt at blive, altså, men det er jo selvfølgelig det, fordi der var, vi var jo grund af beskydningen. Vi er ikke rundt om. Nej, det er ikke nok. Jeg tænkte bare, hvis der kom noget, så havde vi virkelig været på brudet. Koordinalt 081. Det er fair nok. Altså, det er jo som det er. Det var bare, jeg var bare bange, mest bange for, at folk skulle det er der, vi skal altså, respawne tilbage i basen eller sådan noget. Det er der, vi kører. Og jamen, så havde vi jo bare teleporteret dem op igen. Ja, men jeg er ikke sikker på, at det er respawns, det er kørt optimalt. Så jeg er lidt bange for, at de har måske mistet alt, hvad skier, så det har været noget pis. Ja, det har været lidt jo. Eller parkerer de fire biler, og så kommer amerikanerne og passer på det. Fem klar? Der er lige et halvt minut tilbage. Jeg sætter folk, jeg trækker folk ind nu og får bare begyndt at sætte op. Men I må gerne køre ind bag ved Scania, så I er klar til at køre. Dandy, sidder op. Godt, dreng. Sid op. Yes. Alle biler er altså ikke fra dimensioning ID, vel? Jamen, jeg var lidt usikker på vejen i bilen, hvor jeg kørte på en i et tidspunkt. Det kan jeg ikke gøre igen. Man kan som udgangspunkt godt tage højde for, når der er civil i nærheden, så er der heller ikke IDs. Nej, ja, det skal vi, det er der, vi skal lige have lært. Møller, sid op. Det er selvfølgelig godt. Dandy, 10 stille. Nej, det er fair nok, fordi han har lige stået, så sagt, at lige slutte lavet til ham, så. Ja, og jeg har faktisk ros Dandy i dag. Han er ikke skævet derinde, tror jeg ikke. Ikke meget. Nej, det er han ikke. Han ser bare spøgelser nu. Åh, jamen det er vi er nogen, der er lidt parrede. Men det er fair nok. At i mindste så begynder han ikke bare at skyde. Skal vi trække ud på vejen? Du bakker bare ud. Ja. Jeg kunne ikke se noget rigtigt for Isis ben. Er vejen lige bagud, eller hvad? Base? Ja. Yeah. Kan du gå og tage min sikringsretning nord? Du tror. Jeg bliver nødt til at lige hoppe på MTC et øjeblik. Om.
på top. Heinz. Hvor er det? Det kunne være en god idé at melde, når man flytter sig. Ja, vi kan køre det. Jamen, han sagde det bare i løbet. Vi har følinger på bogen. Ja, vi ligger her. Husk at se bagud ind mod skoven også. Kigger ned en gang imellem. Så kan du kravle lige ind foran mig nu. Nu er jeg fuldstændig ingen mulighed for at skyde, kravle lige ind foran mig. Vi skal være støttet element på det. Her hvor der blev skudt. Der blev skudt. Følging front, følging front. Følging nord, følging nord. Nej, nul, følging nord, følging nord. En mand nedkæmpet. To mand nedkæmpet. Ace. Ja. Kom væk derfra, op bag mig. Hvad så? Det er rigtig udsat der. Gentag. Hvor er kapacitet? Jeg havde to mand retning 50. Jeg ved ikke, om der er flere derude. Jeg kan ikke se flere, jeg ligger med kikkerten og kigger ud. Tag rød gruppe, og så rykker du retning 50 ned til skoven og søger af blå gruppe støtter. Det er modtaget. Rød gruppe, samling i spredt orden mod mig. Skal vi støtte? Ja, lige til at, lige mens de løber ned og kigger. Og nu her rød, det har to mand, der er faldet, vi har fået det, jeg har brug for med det. Jeg vil sige, at jeg har kuldfag. Jeg vil sige, at han har lidt sin egen jeg kan ikke huske, hvad det var, der var. Det kan du se, at du... Ja, men jeg fik også en kigge bagefter. Jeg kan altså ikke se noget derude. De rykker ikke nu. De har ikke med. Nej, bare indstillet skydning. Altså, selvfølgelig skyder I bare, hvis der kommer lønnende mål. Og blå her rød, hvis I sikrer ned mod vores nuværende føling, Ace? Så har vi sikring på de her to mænd, der er faldende, og sørger for at få dem op, så vi kan lave ned, så vi kan komme ned på retning 50 og lave et angreb. Det må så. De har søger, de har følge på den anden side. Nej, men jeg tror ikke, vi skal begynde at bevæge os den vej ned. Nej, vi skal trække tilbage nu. Skal vi op og støtte hjælpe dem, eller hvad? Ja, vi rykker op og hjælper. Vi er klar. Blå her rød, vi kommer op og støtter jer. Skift. Det kommer op på borgen nu. Det er modtaget. Jamen, vi finder en lønlig position. Der er de op. Ja, men sikre. Har du den her? Ja, så kom sammen. Jeg synes, at det lyder som, der bliver skudt bag os nu igen. Danny, du har sikring retning 50. Udtryk, har du givet ham en medkit? Jeg havde ikke mulighed for at kæmpe dig. Det er da ikke kit. Skal i hvert fald bare væk fra det her åbne sted? Ja, træk ind i skoven. Et sydligt. Ind i skoven mod syd. Og rød og blå gør opmærksom på, at I er på vej mod, på vej ind over anden.
fald så klar, kan en dyse med airburst hen over borgen. Har det, jeg har dyse. Så den var knælende. Pas på bagblæst, så står det over træ. Ja. Det er en markering herhjemme. Det er en negativ på den, det går skift. Det er det, jeg mener. De har initiativ nu. Ja, det er derfor, lige så snart vi er klar, så... Vi er klar, så rykker vi frem holdvis. Rødhold rykker frem først, mens blåhold støtter, så rykker blåhold frem, så mens rødhold støtter. Vi bokser frem. Det er modtaget. Rødhold op på højre side af blåhold. Ja. Rødhold herover. Kammer. Godt. Han er stærk derinde. Han er stadig dandy. Foregår under egen sikring. Det er modtaget. To, de er rimelig presset på PT. Ned, ned, ned. Ace, er du her? Jeg er her, men jeg kan snakke skyde. Du kan ikke skyde? Ja, fordi Danny ligger foran mig. Det er Danny foran dig. Så træk ud, så du kommer til at skyde. Nej, det er sgu dig, der gør det. Jeg flytter mig lige over, så du kommer til at skyde. Så læg dig der, så du skyder bare, du lægger bare noget ild derop, så... Jeg rødder lige. Men lad os få noget røg ud, så får rød hold tættere på. Blå her rød, skal vi fortsætte uden Dandy? Hold, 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 Hello. Det er fast, det er døde der. Fremad, fremad. Jeg rykker med fremad. Det gør du bare, jeg kan ikke treat min anden, så jeg går bare ned. Jeg er med. Op på min stilling, rigtig god stilling til dig. Kommer nu, jeg er på dig nu. Bød du din f***? Fremad, fremad! Hold fast! Ja.
Hans Hedigård. Ja, Hans Skift. Vi er ved Borg nu, og vi bevæger os op på højre side. Det må så jeg så videre. Venstre side af Borg. 0-0-0-0-1 rykker ind på venstre side af Borgens Skift. Er det andet? Det ved jeg ikke, jeg har ikke lige styr på, hvem der er nede og hvem der er oppe. Ja. Godt. Møller. Møller er nede. Okay. Jeg kan ikke løbe. Fantastisk. Ja, jeg er med, ikke? Jeg kommer hjem og op, ikke? Hvorfor har du? Jeg har ikke... jeg har røget ned. Er der fire mand, Ace? Ja. Ej, du kan kraftigt ikke gøre noget der. Jeg kan snakke gøre her mere, for jeg har ikke snakket mere med ham. For helvede. Godt, indsæt skydning, vi er sødt skud. Stans med skyd. Indsæt skydning, Vi mangler de to magasiner, Dandy har. Hvor fanden ligger Dandy? Jeg tager dem lige til dig. Hvis Ace vil give mig lov at give lov. Det var ikke... Nej, der er nogen her. Det var ikke os. Mål renset. 5 her, en skift. Godt arbejde. 5 her, en skift. Ja, jeg har 2 smuk. Jeg smider 2 her til dig. Du kan jo sagtens bare tage de 2 smuk, der ligger i min rygsæk. Ja, jeg skal lige over til Hans. Ace, der ligger 2 LMG Max her. Der. Ja, okay. Nu kan jeg godt løbe. Og blå her er rød skift. Jeg er lige her med dig. Tag dine folk, ryk op til hvad han hedder, til... Dikov. Dikov. Og han er oppe i borgen. Er han oppe i borgen? 5 her, 1 skift. Ja, følg med mig. Rødt hold sammen. Jeg går med i gang. Vi skal mødes oppe i borgen, ja. Oppe ved Dikov. Vi skal se, om vi kan få... Rødt hold, go, go, go. De går her, hegnskift. Ja, de går. Hvad er jeres position inde i borgenskift? Vi er i den nordlige ende. Det er måske, jeg har jer på hotten nu. Går vi holde næste om? Vi går... ja... den her vej. Har clear, har clear, har clear, ja. Hvad på den... Vi bliver bare her. Jeg går ned og løber med de sårede. Det er bare i ånden. Hvem er det, der knipper radioen? Det er fordi, de er trætte af at være døde. 5 her, 1 skift. Det må tage slut. Ah, det kunne godt være, det er Skinke, der fucker radioen for at sige, at han ikke er over. Ja. Godt, vi mangler sikkert en sydvestlig ende. Det gør vi lige om lidt, når vi lige har fået resten af gruppen herop, så gør vi det. Ja, jeg mangler 2 mand, der stadig ligger dernede. Ja. Modtager slut. Ja, de er ved at give first aid, kan jeg se. Ja. Sammen med DK. Så er det måske meget og mig. Er jeg blodig? 2 sæk. Du tisser. Du går og pisser. Du er mæst. Blot. Jeg kan da ikke selv stoppe min blødning. Jeg har ikke lige stoppet. Jeg tjekker lige. Du blød ikke, og du er responsiv. Ja, okay, så kan du ikke gøre mere. Så skal jeg bare lige have DK ind en gang, så giv mig et første aid. Ja da. Godt, Møller, find lige en okay sikret position. Jeg rykker op til tårnet her. De tager skud ned i skoven. Jeg rykker lige ud til, om jeg kan støtte. Ja, det er også det, jeg ved at se. Ja. Det samme dig, eller? Ja, jeg har det. Jeg går og kigger.
Yes, vi har nogen, der er ved at bokse baglæns der. Har der. Beret. Jeg har. De er øst, de lever vestpå, tror jeg. Sådan laver de. Og det gør de. Ja, det er også den, der er igen. Træk ind og forsikre det sidste af borgen, og så så laver vi FOP her for i aften. Rødt hold ind i borgen mod sydvest. Yes. Anden gruppe, de rykker ind på sydsiden, ser ud til. Yes. Ellers så har vi altid apostlenes heste. Man kan da heller ikke løbe krydsbage ved, uden man bliver plukket, hva'? Jeg kan plukke på et vej over her, tænkte. Hæh? Jeg var simpelthen, der var lige om noget. Skænke? Ja? Nej, jeg er stadigvæk lige at sikre sydvest enden af den. Jamen, sæt i gang. Det er jeg i gang med. Nå, det var. Borgen er clear. Okay. 9-0, 9-0. Vi er mødes her. Og på en position. Siden af højdesøjlen. Du er kraftedet med bare en bane ind i as. Tak. Så tak. Oh yeah. Kæft, Kane. Hold da op, jeg fik hele en. Hvad så der? Okay.